familievirksomhed. Der ligger meget kærlighed i det, vi gør, og de ansatte, vi har. Og den kærlighed vil vi gerne give videre til vores kunder. Her i vores butik i Odense har vi smykker til enhver given lejlighed. Vi har vielsesringe, vi har dåbsmykker, herresmykker og en hel urafdeling. Jeg har været ansat som urmager hos Christoffer i over 25 år. Vi laver alt fra basis batteriskift, komplicerede armbåndsure til fuld renovering af vægure. Jeg glæder mig til at servicere jer. Vi giver os altid tid til at sætte os ned sammen med kunden og se, hvad arvesmykkerne kan laves om til. Uanset hvad dit behov er vi klar til at hjælpe dig. For hos os handler det ikke kun om smykker og ure, men de minder, vi skaber sammen.